Og så kører du bare lige bagefter stille og roligt. Du har lige spildt en hel kasse tuber! Er det gået i stykker? Du skal ud og køre midt på vejen. Det knap bare op der. Køre midt på vejen. Pizzaen! Gik de i stykker, eller hvad? Smadrer de, eller hvad? Pas lige på, ellers så får du altså også bange i ærket. Jeg tror, det er en god idé at fortsætte med det der, eller hvad? Ja, jeg skal kraftigt med handen op. Nej! Hold nu til. Prøv at høre, den video har du været med i skole på mandag, det ved du godt, ikke? Jeg så ham vel. Hvad gemmer du der for? Og grim er du sgu da heller ikke. Og pizza og det hele, mand. Det er kun et forsøg til, er du klar? Og så er du ude. Kom nu! Så er du også derud. Det er sgu da... Det er ikke mig. Jeg skulle da ikke styre det. Lad os prøve lige at holde den her. Så gør vi lige noget andet. Tak lige vognen her. Jeg tror, han er først op på røven. Og jeg skal have den her video op på min telefon, mand. Ej, bare, vi skal lige se det der, mand. Det er det næste godt, han tager hjelm på. Det er altid noget. Jeg skal sikkert også til Kim. Åh, nej. Bare kør bagefter, vi skal se det her. Det ved jeg ikke, mand. Ja, så får du ikke hammer op i dem, mand. Ej, kør lige med, mand. Vi skal lige se, om de vælter. Vi skal se, om de vælter, hvis de gør, mand. Det bliver så fedt. Var det lige alle barnene, der gik i stykker der? Fuck, vi kom langt den her gang, mand. Ja, det må næsten være en verdensrekord, det der, mand. Se, så mister vi også den anden pizza nu. Jeg skal have den video på min telefon, Jacob. Ej, du ryger fandme på Facebook. Hvad så, skål, Emil? Vi skal lige noget i Fakta. Jeg skal fandme her for helvede. Ej, ikke med den trøje her for helvede. Det skal ikke på Facebook. Hvad står der på den? Jeg har min arbejdstrøje på, det er brun. Jamen, det kan du ikke se. Ja, du sagde at vi... Jamen, jeg har ikke dig som ven på Facebook. Tror jeg ikke. Jeg skal ikke huske det. Hallo, du, vi skal rette. Nå, hallo, jeg tror, vi kører videre, drenge. Kan I hygge jer? Ja, lige over. Tak.